Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Skechers. Her er vi fat i en super smart model, lavet lige til at trække på med elastik snørebånd her. Så man hopper en lige, og så sidder der lige sådan en elastikkant rundt her. Så super smart på. Sålen i lysergrå her er god tyk, det vil sige, at den er meget, meget stødeabsorberende, men den er samtidig enormt let. Den vejer næsten ingenting, den her sko, og så er den simpelthen så fleksibel og ligger blød på. Skal lige nævnes, den rummer rigtig godt i bredden, og den er stor i størrelsen. Indvendig er der også en memory foam sål, som former sig efter foden, når man går. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.